Hej og velkommen til Småtters lille hjem. Skummel fyr. Som du måske kan høre på min stemme allerede, så er jeg rimelig meget jyde. Hvilket jeg blev spurgt om jævnt mange gange, fordi folk synes, jeg snakker rigsdansk. Jeg fatter ikke, hvor de får den fra. Jeg kan love dig for, at jeg er Vendelbo. Og det bliver jo med at være, uanset hvad der sådan sker. Jeg snakker som er og det ændrer jeg den på. Så skulle den vise sig på det rene. Jeg vil spørge om, hvorfor jeg ikke har en webblog, eller en videoblog selvfølgelig. Og svaret er sådan set ganske simpelt. Jeg kan ikke se nogen grund til, at jeg skal have en videoblog ved siden af min normale blog, hvor jeg meget nemmere kan skrive ting, når jeg lige får et indfald. I stedet for at jeg skal sidde foran en kamera lige pludselig, og jeg skal til tænke på hvad, hvordan og hvorledes, og hvorfor, og hvordan er udtalen af det her ord, og meget nemmere at skrive tingene. Jeg føler mig mere sikker, når jeg skriver. Jeg er forfatter, jeg er digter, jeg er sangskriver, jeg er sanger for den sags skyld, når det kommer over mig. Jeg spiller også musik, når det kommer over mig. Jeg spiller for det meste på guitar. Men ja, altså jeg har det bedst med at skrive frem for at skal sidde og snakke. Også fordi jeg har en tendens, når jeg sidder og snakker, og skal sidde og pille alt muligt, og det bliver rimelig belastende lige pludselig, så den undlader jeg virkelig. Derudover så har jeg fået spurgt om hvad synes jeg om Facebook. Og ja, hvad synes jeg om Facebook? Altså det er ganske udmærket medier til at holde kontakten ved lige med venner og bekendte og gamle klassekammerater. Det har taget mig helvedes lang tid at så join Facebook, fordi jeg har ikke set nogen grund til det i den forstand. Før mine klassekammerater begyndte at brokse over, at jeg havde været ufattelig svær at få fingrene i. Så tænkte jeg, nej, hvad fanden. Lad os få oprettet en Facebook, og det er meget sjovt at sidde der og snakke med folk, som man ikke har snakket med i mange år, holde kontakt med lige med familie, som der er spredt ud over hele verden. Sidde og spille nogle spil, og hygge sig generelt med det. Derudover så har jeg selvfølgelig min mail, som jeg startede som en form for postkasse, brevspræk, et eller andet, man nu vil kalde det, for mange år siden. Og en af de spørgsmål, jeg har fået ud over det her med videobloggen, og om jeg virkelig er Vendelbo, det lyder sig, at en fyr har står i den situation, at hans kammerat har betroet ham, at han er homoseksuel, og ikke har sprunget ud i skabet for andre, end lige netop kammeraten her. Og spørgsmålet lyder meget kort, ganske simpelt. Hvad skal jeg stille op? Han er min ven, men hvordan skal jeg håndtere det her? Og jeg kan godt sige, at de venner han har betroet dig noget, og han ønsker din støtte og dit fortsatte venskab. Ellers så vil han ikke fortælle dig, hvad han har fortalt dig her. Han stoler på dig, regner med dig, og håber på, at du vil være der for ham igennem den her tid, som han nogle gange kommer til at stå op for, når tiden kommer til, at han skal fortælle til forældre, familie og venner, udover dig selvfølgelig, at han er homoseksuel. Det bliver en svær tid for ham, men det bliver sikkert også svært for dig, fordi han har brug for en, som der vil være der, en, som der kan støtte ham, og en, som der kan holde ham op, når han er ved at falde. Jeg ved, at den er svær at sluge, den her, fordi jeg har selv stået i samme situation, hvor en af mine venner kom og fortalte mig, at han var altså homoseksuel. Det kom som et chok for mig, skal jeg ærligt indrømme. Men på den anden side, så har jeg nok en idé om det, og at han kom og betroede sig til mig som det allerførste, synes jeg var meget flatterende, meget beæret over, at han tiltroede mig sådan store ting. Men altså, ja, vær der for din ven. Han har betroet dig en hemmelighed, noget som der fylder meget i hans liv, som kommer til at fylde endnu mere. Og han regner med, at du selvfølgelig vil være der for ham. Og jamen, jeg kan kun sige, jamen, vær der for ham. Giv ham den støtte, han har brug for, fordi det er sgu svært nok at være homoseksuel i Danmark, uden at have venner, som der dolker ind i ryggen, så snart man vender op med til. Vær en ven for ham. Det er det råd, jeg kan give dig.
Derudover så er jeg blevet spurgt om, hvorfor jeg ikke har en hjemmeside længere. Og sandheden er, at jeg har haft adskillige hjemmesider. Og det er et helvede at opdatere det lort konstant og hele tiden. Der er så sindssygt meget arbejde i det. Ganske vist har jeg på det meste arbejdet med meget let grafik og HTML-koder, ikke HTML. Men få det alt sammen til at passe med frames og deslige til alle de browsers, som der nogle gange er, og så hver eneste gang man lukker en ny browser, så skal lortet opdateres. Og sker der en ændring i ens liv, eller hvad foregår der, så skal det også opdateres, der skal lægges op, og der skal gøres dit og datten, og det er simpelthen, jeg gider ikke at blive ved, det er for meget arbejde. Så derfor har jeg valgt at sige, jamen, fuck det, jeg laver en blog, der kan jeg skrive mine tanker, mine følelser, hvad jeg synes, hvad jeg mener, hvad jeg tror, hvad jeg håber på, hvad jeg ønsker, og gør det i små indlæg. Vende tilbage, når jeg engang har lyst, og så lige skrive et eller andet ned, får jeg en eller anden åndssvag idé, tanke eller andet. Det var jeg ikke så på, at jeg havde skulle lige helt til at sige. Så er det dejligt bare at sætte sig ned, og så give sig til at skrive den her skide blog. Uden at skal jeg til at tænke på, jamen så skal der lige programmeres lidt om, og så skal der lige ændres lidt på de koder der, og så skal man også lige passe på den her frame her, og der skal helst heller ikke være noget, som der overdækker her, og ja, altså jeg har min blog, som der fortæller langt mere om mig, end nogen hjemmeside nogensinde har gjort. Og det er nok, der er sådan set at holde fast ved og arbejde på. Og som der allerede er lavet af gister her. En side, for eksempel The Beast, som der er forfattet og skrevet af mig. Den er også skrevet på dansk, men den er altså ikke valgt at lægge op endnu, fordi den håber jeg lidt på, at jeg kan få udgivet på et eller andet tidspunkt, så den vil ikke have til at florere rundt på nettet. Og så har jeg selvfølgelig også skrevet en side, der handler om mig, altså mig selv, som der fortæller lidt om, hvem er jeg, hvorfor er jeg, hvad har jeg lavet, hvad laver jeg, og hvad er mine planer, hvad er min fortid, og den er rimelig broget, og rimelig ødelagt. Og jeg må sige, på nuværende tidspunkt, der synes jeg også, at mit liv det er rimelig fucked up, men det kan man læse om på min blog, sjovt nok, så snart jeg får en eller anden idé til at få skrevet et eller andet. Ja, det er sådan set, hvad jeg har fortalt lige nu her. Jeg ved ikke, hvor vildt jeg sådan vil skrive en ny blog, eller lave sådan et nyt indlæg, som det har. Det skal ikke udelukkes selvfølgelig, måske ikke. Det vil tiden vise, men indtil da, så vil jeg sådan set bare sige, ha' det godt, og 9800, peace out.